Vi kører. I dag er farmors fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave, for som hun har ønsket sig i år, med dejlig chokolade og kager til. Tillykke! Hej Bente. Stort tillykke med fødselsdagen. Jeg glæder os rigtig meget til at være sammen med dig på den her ferie, og derfor vil vi bare lige give dig en lille gave, og vi synger tillykke. Så, men stort tillykke, og vi håber, at du får en rigtig god dag. Hej farmor, tillykke med fødselsdagen. Hej Bente. Rigtig mange gange tillykke med fødselsdagen. Bare sige, at du er en af de dejligste mennesker, jeg kender, og vi holder virkelig meget af dit selskab, og du er bare altid smilende og altid rigtig glad. Hej farmor. Du laver god mad. Du er i god form. Du er altid venlig. Bente, du er sjov, og du er smuk, og så er du også bare mega godt selskab. Og bare altid putter altid med godt humør, og din mad er jo super lækker. Og det ved vi alle sammen godt. Du har et stærkt hjerte. Du er åben. Du er dejlig. Og så er du bare så lækker. Det kan godt være, at du fylder 70, men du ligner sgu stadig en på 60. Men ja, tak fordi at vi måtte komme her til Italien sammen med dig. Og den brune pragtfulde tid at stå på ski. Det er rigtig dejligt. Ja, håber du får en god fødselsdag. Du er den bedste farmor. Og du er pretty nice. Jeg elsker dig, far.